Jeg ser så det gamle Fredskruts magasin. Ja, så er vi inde i Krudtmagasinet. Fredskrudtsmagasinet. Og det er det her, der ligger i Vejbylejren. Ja, det er jo helt selvfølgelig, når motionen krudt og kugler blev opbevaret. Men samme det så man så også en smart mulighed i, at soldaterne også kunne være her. Fred og sikkerhed for artilleri. Men så var der selvfølgelig nogle politikere, der fik ondt i røven af det. Se hvordan de ligger side om side. Faktisk var det sådan, at de her fredskrudtsmagasiner byggede man op, fordi man ikke ville have krudt længe inde i byen. Der var simpelthen sket nogle uheld, hvor der var en forfaldet ravage. Hvis vi husker, det var det krudtårn, der var sprunget i luften. Så derfor byggede man så de her steder her. De hed så fredskrudtsmagasiner. Men ikke modelmassen, som var navnet på krigsministeren dengang. Det er så det sidste lokale, vi kommer til her. Mm-hmm.